Hey guys, og velkommen til min første video. Ja, jeg må ellers starte med at introduce mig selv. Jeg hedder Benjamin, og jeg kommer fra Vestjylland. Det kommer lige til at rumle lidt måske nu. Ja, og jeg kommer fra Vestjylland. Og jeg elsker kage. Og jeg har to af mine venner ved siden af mig. Og de kan godt larme lidt. Men altså, de er ret cool. Ret cool. Ja, drenge, jeg håber også lidt. På dem. Okay, ja, vi skal spille mod en rogue. Og jeg fik nogle ret lortekort. Så jeg kan faktisk ikke bruge dem. Jeg boller den der. Okay. Please come on, please come on. Etter, kom nu. Lort. Ja. Yeah. Det var lidt noget lort. Gad kom med. Nej, jeg kan ikke bruge noget. En turn. Det er et flot tag, vi har. Kig på de kamera. Mini. Jeg har ikke webcam på. What the fuck? Hvad fuck sidder sådan noget? Fordi at ellers kan man høre jer for meget. Nå, okay. Ja, det var min ene ven. Det er ham, der ikke larmer så meget. Ham, der altid synes, jeg larmer. Men altså... ja. Jeg elsker kage. Især chokolade. Nej, jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal tale om. Når jeg er til noget, der hedder Sommerland, hvor vi sidder 128 mennesker hele natten og spiller. Derfor du kan se nede i højre hjørne der, venstre hjørne, at klokken er kvarter i 6 om morgenen. Og jeg er pissetræt. Så hvis jeg vinder, så er min modstander ren lort. Virkelig lort. Altså, så er det sådan... Han har aldrig prøvet at spille det før dårligt. Kæft, jeg er træt. Er du træt? Hvad? Er du træt, Mini? Er du træt? Nej. Jeg er slet ikke med. Jeg er fucked up træt. Fuck, en konto! Nej, hvordan gør det? Okay. I got these. Og så tager vi sgu bare ham der ting der ud igen. Og så bruger vi lige en tracking hurtigt. Som jeg har nogle kort. Jeg kunne egentlig ret godt bruge snipe. Men, yeah. Det er sgu en kedelig kamp, det her. Det må jeg sgu undskylde. Hvordan fuck skal jeg vinde over det her? Han skal tjekke mig nu. I en tårn, mindre her nu. Ja, okay. Check. Wait a second. Så må der vi en hund der til at dræbe ham. Så tager vi en Timberwolf ud. Og går sådan der. Okay, jeg fører med 3 liv. Jeg skal bare håbe resten af hans kort er ren lort. Jeg har en kill command, og så har jeg en snipe. Og en mere unleash the house.
Havnmaster er også ret god. Jeg selvfølgelig tager min ting. Så er det bare nok den. Ja, okay, vi er lige nødt til at komme en turn. Fuck sake. So many options. Okay, min tur. Okay, det er nok ret dumt at gøre, men jeg ved sgu ikke, om jeg får en hund. Lort. Okay, så går vi sådan. Ja, okay, jeg fucker lige unleash the hounds op. Det er noget lort. Jeg elsker de her ting, man kan gå ud i siden. Shit. Okay, han skal bare ned med nakken. Au. Okay, jeg har nogle virkelig dårlige kort. Den er Windfairy, det der gør den så farlig. Næste runde tager så den. Fuck, det var sandt. Nej, det var dumt. Så tager jeg den op. Det ser sejt ud. Ja, det er godt nok. Nej. Kom nu. Nej. Ha. Whoop. Bitch. Så får du kun 3. Jeg har stadigvæk 5. Opad. Ja, kan man egentlig godt gøre, så tager jeg sådan der, selvom det ikke er særlig klogt. Og så ændrer jeg tønen. Ja, det er nok en lidt lang video, som første. Jeg skal også ind og lægge mig bagefter. Jeg er pissetræt. Jeg tror jeg tager. Nå ja, jeg er jo min secret. Boop. Og den er Windfairy. Nej. Nej, ikke attack. Jeg er nødt til at gøre den der. Så gør jeg bare sådan. Kom, nej. Det er ikke, hvad jeg skal have. Så... Nej. Nå ja. Nakken. Please nakken. Yes. Giv mig en taunt.
Lad der nu være en tårn, please, please, please. 30 minutes. Det vil være god. Nej. Fuck. Et liv. Nu kan han bare dræbe mig. Ja, okay. Det er første video. Og det er et tab med en forskel. Jeg er også virkelig træt. Og jeg vil prøve at gøre det bedste for, at det ikke sker så tit der. Men jeg ved hvad. Tak for at se videoen, hvis I så den færdig. Hvilket de nok ikke gjorde, fordi den var pissekedelig. Ja, vi ses. Tak for at se det. Husk at give den et thumb up. Thumb up. Ja. Og subscribe, det er rigtig... Altså... Det vil gøre en god gavn. Rigtig god gavn for Benjamin. Vi ses. Tak for at se videoen. Selvom du ikke så det helt sikkert. Hej.